Der var rigtig mange eksperter, men kun få champions. Så de er blevet fotograferet, og så kopieret igen. Så Trina kom til at skrive forkert på den. Så vi har formentlig udleveret nogle. Ja, jeg har også fået en, hvor der, det ligner i ekspertbind. Ja. Men vi har desværre ikke så mange kopier. Men vi har også været der champion. Der har Trine skrevet ekspert på begge baner. Nej, det har jeg ikke, fordi jeg opdagede nogen af dem. Men det viser sig så, at Jørgen han skulle kopiere. Han skulle kun bruge tre tjernbøger, to tjernbøger, og så en hel masse eksperter. Og så han kopieret 17 eksperter, 17 tjernbøger,